Søndag den 20. november. Fra klokken 9 sendes kørende afsted på første etape London-York, som omfatter 6 hastighedsprøver. Og herefter følger Stig Blomqvist, Marco Alén, Pentti Airikkala, Bjørn Valdegaard, Timo Mäkinen, Munari, Mikkola, Vatanen, Salonen, Eklund og Opels fabrikskører Walter Røhrl, Bror Danielsson, Anders Kylling og Lars Karlsson. Start nummer 78, Jan Glad, Jørgen Wennergren. Opel er repræsenteret af kadetter i alle afskygninger. Her er Jørgen Hansen, Kjeld Christiansen, klar til start. A pretty tough few days around the cruise. Morten Spiro, Else Yde. Jens Ole Christiansen og Marianne Peder. Så går det nordpå af motorvejen til første hastighedsprøve på Blenheim Castle. Allerede fra starten køres der fantastisk stærkt. Prøve 1 vindes af Pentti Airikkala i Vauxhall Chevette på tiden 3 minutter 46 sekunder. Hurtigste dansker er Jens Ole Christiansen med 4 minutter 44. RAC-rallyet er et kæmpe tilløbsstykke. Cirka 3 millioner tilskuere overværer begivenheden i de 4 dage løbet varer.
Donington Raceway klokken 15:00. Hurtigste tid på denne asfaltprøve er Mikola med 2:0. Mørket falder på, inden danskerne når frem. Hurtigste dansker er Morten Spiro i tiden 2:22. Holger Helle klar til start på Donington. 3, 2, 1, go! Mandag den 21. er kørerne startet ud på anden etape og når frem til Oulton Park. Her er der tid til servicearbejde, og for mange er det hårdt tiltrængt. Her er Mikola. Her er en af Opels fabrikskører, Anders Fylling fra Sverige. Start nummer 5, Bjørn Valkegaard, kører meget stærkt. Så tiden 2 minutter 40 sekunder. Hurtigst er dog Ari Vatanen i 2:35. Her er Walter Rørle. 200 bergauf, lang geradeaus. Rechts sind 10 Grad. 95 rechts, ne? Ja. Hvordan går det? Det går meget godt. Det har været et halvt minut for mig på en prøve, men det er det ved at rette i øjeblikket. Ellers går det udmærket. Hvad synes du om rallyet i øvrigt? Det har været meget fint indtil nu. Men de er lidt fedte, de der asfaltprøver, vi kører. Så jordprøven, når vi kommer sådan der nummer 170, så var der jo nogle af de store huller jo. Vi snakker om sne i Wales. Er det noget? Ja, bare ude på jordprøverne, så går det. Bare ikke ude på asfalt, så er vi lidt på den jo, med de dæk, vi har på. God tur derudad. Jo, tak. Det er benzin. Ja. Det er lige så. Ja, skal vi have spejlet af? Ja. Hvordan går det? Efter vi har fået skiftet bagtøj, så gik det. Så går det godt igen. 2 prøver før den første pause, der røg bagtøj. Det vidste vi heldigvis ikke noget om, før vi kom til pausen. Så nu kører det faktisk godt igen. Så har vi været heldige at låne et nyt bagtøj af Dealer Team Opel. Så nu klarer vi noget igen.
Hurtigste dansker på denne prøve bliver Jørgen Hansen i tiden 2:58. Det sydlige Wales med Llynled mandag aften. Nicola fører stadig, men Bjørn Valdegaard øger tempoet og arbejder sig langsomt frem mod førerposition. Bedste Opel er Bror Danielsson, der ligger på en 10. plads i generalklassementet. Anders Kylling kører også meget stærkt, fører sin klasse. Den 21. klokken 22:40. Jørgen, I er nu kommet hertil og har 2 timers pause. Hvordan går det derude? Ja, det går godt. Vi har faktisk ikke haft nogen problemer. Undtagen i starten, der knækkede vi ventilatorremmen på en 10 km lang prøve efter cirka halvdelen, og måtte så køre 5 km uden ventilatorrem, så motoren den har det ikke så godt igen. Den trækker ikke som den skal, men den kører godt. Du mener ikke, at den har taget vejeskade, så det er noget, der kommer til at betyde noget for jer senere hen i løbet? Det betyder det, at den trækker ikke så godt, men jeg tror ikke, der sker mere med den. Altså, den har fået knæk stempelringene simpelthen. Er I ellers i god form? Ja, det går fint. Og ingen af jer er trætte? Overhovedet ikke. Vi er også kun begyndt endnu. Jamen, det er i orden. Nu god tur. Ja, tak. Løbet fortsætter på isglatte bjergveje i Wales, hvor det store mandefald begynder. Walter Røhrl udgår, og af danskerne forsvinder Flemming Laubjerg og Olof Raldorf ud i mørket. Seri i Wales, en ujævn grusprøve, lige mad for svenskeren Eklund i Saab EMS. Men også andre svenskere kan køre bil. Her er Anders Kylling i flyvende stil. Valdegaard og Nicola er hurtigst på denne prøve. De får samme tid. Kilburn onsdag morgen. Efter pause i York går kørende ud på 3. og sidste etape. Rækkefølgen er nu Valdegaard, Nicola, Brooks, og Danielsson i Opel ligger nummer 10.
dansker på nuværende tidspunkt er Holger Helle. Silende regn onsdag eftermiddag på vej til Grijsdal. Valdegård har nu suverænt overtaget føringen, men endnu bider Mikola fra sig. Her på Grijsdal fosser regnen ned. De danske Opel-kørere følger stadig godt med, rykker pænt frem i rækken. Efter nattens strabasser når kørerne tidligt på morgenen frem til sidste prøve på Ingelby. Mandefaldet har været stort på de skotske veje. Jørgen Hansen er udgået med en lejlstang ud gennem blokken. Per Eklund i Saab kører fantastisk stærkt. Men Bjørn Valdegård henter ham på denne prøve. Under forsøg på at køre fra Valdegård står Per Eklund af og smadrer Saaben til ukendelighed. Det lykkes ham dog at humpe i mål. Jens Ole Christiansen har kørt sig op og er nu bedste dansker. Han slutter som nummer 34 i generalklassementet med Holger Helle på den næste plads som nummer 35. Torsdag den 24. november. Bjørn Valdegård kører i mål som vinder af RAC-rallyet 77. Hvor Danielsson bliver nummer 10 generelt. Anders Kylling i Opel vinder sin klasse. Hej, tillykke med resultatet. Hvad synes du om det? Det har været godt. Det har været godt. Men det er meget hårdt jo. Ja, det er en hård omgang. Så det er lidt kraftigt, at Bjørn vil have regnet med. Har I haft problemer? Nej, overhovedet ikke. Det er igen, vi havde problemer med indsprøjning. Den prøvede, så det rigtig var koldt i nat ved på grund af indboks. Den lukker simpelthen dyserne til. Men altså, det var ikke noget, der rigtig gjorde. Kostede noget tid i hvert fald. Det er godt. Tillykke med resultatet. Med resultatet. Jo, tak. Har det været barsk?
Ja, det har det. Jeg skal hjem og se, om jeg ikke har fået hår på brystet. Det er